Og den der er flest rigtige. Tjek. Og du Jeg holder kæft. ikke sige noget. Nej, det er ligesom nej, jeg skal bare holde kæft. Du lukker bare lige røgen også på vognen. Ja, det er Mikkel. Det var rigtig godt. Ja, du må ikke kigge på Mikkel efterhånden. Ja, så det var rigtig godt. Alright. Man må ikke vende sig om at kigge på Mikkel. Er det rigtigt, at Mikkel engang har piercet sig selv i brystvorten, og efterfølgende blev syg af en infektion? Mikkel, er det rigtigt? Ja. Alle får en. Thomas får 0. Emanuel og 1 og 1. Sådan der. Er det rigtigt, at Mikkel har været Ærømester i go-kart 2 år i træk? Hvad fanden tror I om mig? Jeg er ikke særlig høj i tanker. Er det rigtigt, Mikkel? Nej, det er det ikke. Nej, hvor skal du? Så har jeg set point. I får sgu 1 point. Det er det, det er fuldstændig rigtigt. Det er til at bruge på det her. Jeg står stadig på rimelig meget af de unge, der ikke er med. Er det rigtigt, at jeg engang har ligget og sovet sødt i min seng, og Mikkel så er kommet ind på mit værelse midt om natten, og har tisset på mig og mit hovedpude? Er det rigtigt? Yep. Mikkel, er det rigtigt? Ja, det er Det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Hvad sker der for ikke? Det snakker jeg om i går, faktisk. Er det rigtigt, at Mikkel engang har forsøgt at åbne alle pakkekalendergaverne inden jul, og det gælder både hans egne og hans brors? Er det rigtigt, Mikkel? Ja. Det er ikke værd. Det er ikke rimelig godt, det der. Er det rigtigt, at Mikkel engang under en tur i Tivoli med, jeg tror det var 7. klasse, lige meget med 7. eller 8. Med skolen, har siddet fast i det gyldne tårn i omkring en time? Er det ligegyldigt? Det er bare med skolen. Jo, men jeg tænker lidt. Bestemt man også. Nogen i armen. Mikkel, er det rigtigt? Det kan jeg faktisk ikke huske. Nej, det er noget, jeg sætter, det er noget, vi sætter på en punkt. Jeg tror ikke, det er rigtigt. Jeg tror ikke, det er sådan. Er det rigtigt, at Mikkel engang har holdt sig vågen i mere end 30 timer i streg, fordi at han insisterede på at ville se alle afsnittene af Matador i en streg? Det tror jeg, det er rigtigt. Mikkel, er det rigtigt? Ikke hvad jeg kan huske. Heller ikke, hvad vi andre kan huske. Ej, hvad jeg ikke kan huske, så er der lidt Hvorfor opmærket. skulle I lige tage Matador? Er vi i gang? Så er vi kommet til pointoptællingen. Nej, Thomas. nej. Palle, han ender med 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og kan jeg lave sådan 6 på hovedet? Kan jeg ikke. Thomas ender med 1, 2, 3, 4. Michael ender med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Simon ender med 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sådan. Hvem skal i biffen med Mikkel og spise bananer? Ja, Tina. Vi havde jo forberedt, eller vi havde tænkt, det kunne godt være, der var lige. Så vi gentager en af konkurrencerne, og efter, ja, vi blev pustrøget, ikke også? Jeg havde ellers tænkt, at det blev de der biler der, men Thomas har jo fuldstændig skært det. Så det er altså en konkurrence med Mikkel og Tina. Jeg vil gerne lov at sige, at jeg kan betale for en bil. Der kan ramme de der. Tak bagefter.